Jeg hedder Mads Neuhardt, og jeg er leder af Københavns Kommunes Digitale Arkiv. For cirka 3 år siden blev vi klar over i Københavns Stadsarkiv, og vi var ved at vokse ud af det datacenter, vi selv havde drevet de sidste 15 år. Noget af det mest fantastiske ved samarbejdet med Progressive, og et sted, hvor jeg tror, det adskiller sig fra samarbejdet med en lang række andre IT-leverandører, har været vores oplevelse af, at de har set vores lidt særlige behov, og med udgangspunkt i dem etableret rigtig gode løsninger. Meget ofte løsninger, vi måske ikke engang selv ville have tænkt på forhånd. Den største bekymring, vi havde i forhold til at outsource hele vores datacenter, har jo nok været den fornemmelse af tab af kontrol, vi tænkte, det ville medføre. Her på den anden side, 2,5 år senere, så kan vi sige, at vi nu har endnu bedre kontrol med de løsninger, vi driver. Og det handler nok i virkeligheden om, at vi i højere grad har kunnet fokusere på det, der er vores kerneopgave, og det, vi i virkeligheden er allerbedst til, nemlig digital arkivering.